Vi skal møde Cecilie, der tidligere har gået i 9. og 10. klasse på skolen på Syncenter Refsnæs i Kalundborg. Cecilie er nu i gang med sin ungdomsuddannelse på Social- og Sundhedsskolen i Odense. Jeg hedder Cecilie og er 21 år gammel, og jeg har tidligere gået i 9. og 10. klasse på Syncenter Refsnæs. Cecilie var visiteret til Syncenter Refsnæs på grund af sit synshandicap, og for at hun med den kvalitative synsfaglige undervisning ville stå optimalt rustet til at gå i gang med og gennemføre en ungdomsuddannelse. Jeg er synshandicappet, jeg er svagsynet, og jeg har en synsbryg på 6,24 og 6,60. Jeg bruger stok i min hverdag. Cecilie var gået i stå med sin faglige udvikling og følte ikke, at hendes faglige kompetencer kom godt nok i spil i sit daværende undervisningstilbud. På Syncenter Refsnæs oplevede hun, at underviserne med deres synsfaglige ekspertise og viden om synskompenserende hjælpemidler var det, der skulle til for at få løftet hendes faglige niveau, så hun efter afgangsprøverne havde muligheder for valg af ungdomsuddannelse. Hvis du sidder og har en følelse af, at du ikke kan komme videre, hvor du er nu, og hvis du sidder og tænker, at der er noget, jeg gerne vil lære, og der er nogle ting, du ikke forstår, det kan være omkring dit faglighed, det kan også være mit syn, hvordan lærer jeg at bruge de hjælpemidler, jeg har, i forhold til en computer, til Zoom-tekst, hvad det nu kunne være, så er Refsnæs rigtig god i forhold til, at de kan lære jer de ting, og de kan lære dig de kompetencer, der skal til, for at du kan tage en ungdomsuddannelse, og de kan give dig nogle ting med, som en hvor man kan sige, at ungdomsuddannelsen har ikke muligheden for at lære dig de ting, som Refsnæs skal gøre. Før jeg kom på Refsnæs, der gik jeg i en speciel klasse i en almindelig folkeskole, med nogle elever, altså med et fagligt niveau, som lå lidt under, hvad jeg burde. Og jeg følte ikke, at jeg var helt placeret i den rigtige klasse. I folkeskolen, der havde jeg tit opfattelsen af, at der var mange ting, jeg godt kunne, og der var rigtig mange ting, jeg gerne ville lære. Og jeg gjorde alt for det. Jeg har også oplevet, at jeg har spurgt mine undervisere, om de ville kunne hjælpe mig med nogle ting, og der har jeg bare fået at vide, at det kan jeg ikke lære, eller det forstår jeg ikke. Og så kommer jeg på Refsnæsskolen, og jeg føler stadigvæk, at jeg har nogle kompetencer og nogle evner. Og der var altså nogle undervisere og noget personale derovre, der kunne hjælpe mig med at udvikle de her evner, og hjælpe mig med at få det frem. Og det resulterede jo så også i, at jeg kunne tage den her eksamen, og jeg ligesom kunne komme videre i systemet og komme ud og tage mig en uddannelse. Cecilie var i sin 9. klasses praktik på Syncenter Refsnæs i en lokal børnehave. En oplevelse, der fik afgørende betydning for hendes valg af ungdomsuddannelse. Nu er jeg i gang med min ungdomsuddannelse til pædagogisk assistent, og jeg har været i gang i cirka et år nu og tager anden skoleperiode. Refsnæs har gjort den forskel for mig i forhold til mine karakterer, at jeg har rykket mig ekstremt meget, og jeg har fået omkring 10. Jeg har fået mellem 7 og 10 i karakterer, og det er jeg også super glad for. Det har hjulpet mig så meget. Hvis jeg var blevet i almindelig folkeskolen i en speciel klasse, så havde jeg ikke haft de muligheder, jeg har nu, fordi de kompetencer, jeg fik med på Refsnæsskolen, og de kompetencer, der ligesom var nogen, der gav mig, både socialt, personligt og fagligt, har jo ligesom gjort, at jeg har kunnet tage nogle ting med videre i min nuværende uddannelse. Og det kan jeg jo bruge nu, og det vil jeg kunne bruge resten af mit liv, og det kan jeg videreudvikle til noget større. Ikke? Det har helt klart gjort en kæmpe forskel for mig at gå på Refsnæs, og det vil helt sikkert også gøre for dig. Er du også blevet interesseret i at høre mere om dine muligheder for at komme på et efterskoleophold på Syncenter Refsnæs, så kontakt viceskoleinspektør Berit Hovmølle. Kontaktoplysninger finder du her på siden.